Hej, jeg hedder Lind og står bag madbloggen og radioprogrammet Frøken Kredsen. Den her uge er jeg sendt afsted til Frankrig på en vinroadtrip sammen med 5 internationale madbloggere. Vi kom i går og startede i Tours, tror jeg man udtaler det. I må undskylde mine ikke så perfekte fransk. Det ligger i hvert fald i Loire-distriktet, hvor vi er lige nu. Og vi startede med at tage på lokal vinfestival, som de havde i Tours i går, og prøvede forskellige hvide viner, som primært er det, man producerer i det her distrikt. Og i det har vi så taget videre og har været på en rigtig hyggelig cykeltur gennem vinudlingerne omkring i Loire. Og det er lidt sjovt, for lige her, hvor vi er nu, så laver de det, at de dyrker græs mellem vinrakkerne. Og det gør man af 2 forskellige grunde. Den ene er, at græsset og vinet, eller vinplanterne, så konkurrerer om at vokse dybest ned og vokse hurtigst op, hvilket gør, at man forstærker planter. Og den anden grund, den synes jeg er ret sød, det er fordi, at når man har græs, så tiltrækker man de her søde, gode insekter. Og de gode insekter, de er så til for at gøre, at de dårlige insekter ikke kan ødelægge vinplanterne. Så i stedet for at bruge så meget sprøjtemidler, så bruger man de her søde, gode insekter til at holde styr på det. Så det er nogle små, langsommere skridt mod lidt mere økologi. Og vi skal tage videre her i eftermiddag til næste vindistrikt. Og hvis I vil høre mere om, hvordan det går, og kigge med og se billeder og fortællinger fra Frankrig, så skal I kigge ind på Frøken Kredsen, så lover jeg at holde jer opdateret.